this is it. I can fix this. What? I'm sorry. En engel kommer ned på jorden og forelsker sig i en almindelig dødelig kvinde. Og nu må han vælge mellem et evigt liv som engel eller et liv på jorden med kvinden, han elsker. Se Nicolas Cage og Meg Ryan i City of Angels i aften kl. 21. Om lidt er der endnu et afsnit af Horton Sagaen.